Vi fortsætter kommunalbestyrelsesvalget, og her i dag er der debat til de forskellige partier. Kommunereddalik er indgangen til Nordgrønland, og der har været en ny administrativ struktur, der er blevet indført, og alligevel har der ikke været udvikling i erhvervet. Det er nogle af de områder, vi skal snakke om i dag. Velkommen til. Først skal vi kigge på et emne. Borgmesteren mener, at det er et kæmpe problem. En af de største problemer er, at børn og unge og deres kriminelle aktivitet er steget. Og vi kan se, at der i Kommunereddalik ved sidste år af politiets årsrapport er der anmeldt 26 børn og unge for kriminalitet. Og i forhold til 2019 er de så lidt færre med 3 personer. Anne Hansen, du har selv som borgmester sagt, at det her er et problemområde. Hvad er det, der ikke lykkes for jer? Først alle, der er til stede, alle gæster, velkommen til Kommunereddalik. Kommunereddalik er et ung kommune. Vi har eksisteret 3 år og under 3 måneder. Vi har arvet nogle virkelig svære tilstande. Vi har haft brandslukning fra dag 1. Vi har forsøgt at nå alle arbejdsområder. Vi har derudover også lavet nogle undersøgelser af, hvordan vi får de her problemstillinger til livs og planlægge oven på alle de tilstræbelser. Kommunalbestyrelsen har lavet nogle målsætninger. Vi har allerede sidste år igangsat nogle tiltag i forhold til nogle bedre formål og målsætninger for børn og unge. Vi har syntes, at karaktererne i folkeskolen har været for lave. Og det har også vist sig, at der har været mange unge børn og unge, der ikke har været stabilt mødt op stabilt i folkeskolen. Jamen, hvad er det, I vil gøre netop for de her områder? Jamen, vi kan jo se, at når fra barnets fødsel til folkeskolealderen, der følger man meget godt med i barnets udvikling. Men vi kan se, at det er ved 3. trin i folkeskolen, at de så begynder at blive misrygtet, både fra myndighederne og offentlige steder. Vi har set de svagheder, de har. Jamen, ganske kort, Anne Hansen. Hvad vil I gøre for at minimere antallet af kriminalitet blandt børn og unge? Vi har lavet nogle ændringer i forhold til administrationen. Børn og unge og personale her er begyndt at samarbejde for at løfte opgaverne. Og der kan vi se, at der har været et stort løft, også i forhold til uddannelser blandt personalet. Ja, ganske kort. Tak, fordi at du udtalte dig om emnet. Hvis antallet af børn, der forsøger at udføre noget kriminelt, hvad vil I så gøre for at forhindre det? Siumut Enoch Sandgren. Ja, det er de offentliges ansvar. Vi er nødt til at tage det ansvar til os. Vi kan se, at indsatserne er gået alt for langsomt. Det er derfor utrolig vigtigt i forhold til forebyggelse. Så er det utrolig vigtigt, at der er personer, der er ude at gå.
ude på gaderne, ude på vejene. Hvor tidligt skal det her begynde at ske? Lige så snart, at valget er overstået, så vil vi selvfølgelig begynde at tage de første skridt hen imod at samarbejde omkring de første tiltag, der skal være. Men det er utrolig vigtigt, at de forskellige kommuner også har de forskellige fysisk tilstedeværende personer, der er ude og patruljere, således at de også kan formane de her børn og unge, hvis de er i gang med alle mulige ikke så hensigtsmæssige aktiviteter. Det er netop for at gøre de bedste tiltag for at forebygge, og det vil vi selvfølgelig være med til at arbejde for. Hvad er løsningen? Den vigtigste ressource er børnene, og hvis vi skal være gode samfundsborgere, så er vi også nødt til at være medmenneskelige, også i forhold til, hvordan vi er over for andre mennesker, og dermed også over for børn. Og hvis det er, der skal være nogle aktiviteter for børn, så vil vi fra Naleraq meget gerne komme ind på, at uanset om det er aktiviteter efter skolegang eller i fritiden, på andre tidspunkter, så er vi nødt til at være med til at etablere netop de her væresteder for børn og unge. Demokraterne, I har ikke i øjeblikket kommunalbestyrelsesmedlemmer. Hvis det ikke bliver valgt ind, hvad vi så gør ved netop de områder, som borgmesteren siger, er et meget tungt område, som skal løftes. Ja, jeg synes, det er utrolig vigtigt først at sige, at i 2019 så havde vores borgmester en udmelding om, at Kommune Reykjavik ikke har brug for hjælp. Men derefter så kom jeg ud med en udmelding, at der i Kommune Reykjavik er så store problemer, også i forhold til tabu, at hvis det er, at man henvender sig til de offentlige myndigheder, så løber man ind i en væg. Og derfor mener jeg, at det er utrolig vigtigt, at man ikke bare løber fra sin ansvar, og at man tager det til sig og prøver at løfte og er sin opgave voksen. Ja, i går blev det også udmeldt, at der ikke er brug for, at kommunen skal have større hjælp, men altså, vi så i går her, som i dag, at der er borgere, der har henvendt sig og har nogle spørgsmål, hvor de har nogle problemer, som kommunen ikke har kunne løfte. Også i forhold til følelsesmæssige traumer med mere. Vi vil selvfølgelig være med til at etablere, at der bliver et strakshjælp til alle, der har brug for hjælp. Også traumatiske oplevelser. Der er rigtig mange børn og unge, som også er ude i nogle situationer, hvor de måske er omgivet af alkohol- og hashmisbrug, og de har brug for nogle hjælp til at komme ud af de miljøer, og også voksne. Uanset om det er børn eller voksne eller unge, så er vi også nødt til at kigge på, at vi som myndighed selvfølgelig også skal tilbyde hjælp, når borgerne så henvender sig. Og også de tilfælde, hvor barnet har brug for hjælp, så er vi nødt til at kigge på at være voksen, vores opgave voksen som myndighed, og kigge på, hvad er det for nogle omgivelser af hjem, et barn har, siden der opstår problemer. I fik mulighed for at få hjælp i forhold til børn og unge og afhjælpe de problemstillinger, men det takkede I nej for det tilbud om hjælp. Mener du ikke, at de måske skulle have taget imod det? Da den danske stat dukkede op og ville give en hjælpende hånd, så mente jeg ikke, at det var passende, fordi at vi er jo et land, som gerne vil være selvstændigt, og for det første, så er vi nødt til at være vores egen opgave voksen. Nogle af de ting, som jeg også pegede på, det var, at der måske er nogle udefrakommende danske, som har en anden kulturel sammensætning og anden kulturel opfattelse, end vi har, og det måske ville have givet nogle problemstillinger. Det var derfor, jeg derfor også begyndte
og betragte det som, at det var bedre at sige nej til den hjælp. Hvis vi kigger på de forskellige henvendelser, for eksempel med politiet og andre myndigheder, så er det en meget langsomlig proces og meget langsom sagsbehandling i forhold til for eksempel misbrug og seksuel misbrug. Så det er nogle af de områder, som vi har peget på, at der skal rettes op på først og fremmest. Og når vi så oplever problemer, så henvender vi os til Socialstyrelsen, og det mener vi er en bedre løsning. De taler grønlandsk, de har forståelse for vores kultur, og de kan komme og arbejde meget hurtigere sammen med os. Hvis vi tager det eksempel, at de, der kommer fra Danmark, de skal have en tolk ved siden af, de skal prøve at forstå parterne imellem. Ja, det har vi forstået, men det var mere for at høre, at hvorfor I så havde sagt nej til den hjælpende hånd. Er det sødt det samme spørgsmål? Ja, desværre er det ikke et særsyn, at der er børn og unge, der begår kriminelle aktiviteter. Det har været sådan, før vi blev kommunereddelig. For flere år siden, der kunne vi se, at det var stigende og faldende antal, der havde de samme uhensigtsmæssige aktiviteter. Men vi har også vi er også nødt til at komme ud og sige, at uanset om vi er i hvilket parti, så er vi nødt til at samarbejde for at indføre nogle tiltag, som skal gøre, at vi griber fat i kernen af de her problemer. Og vi kan sige, at vi har overtaget et hus, og det hus, der skal vi til at forbedre det indenfra. Og vi kan selvfølgelig gøre mere og mere i forhold til offentlige myndigheder og hjælp til børn og unge, men vi skal først og fremmest også kigge på forældrene og hvilke problemstillinger forældrene sidder med, for at de ikke kan varetage deres ansvar som forældre over for deres børn. Og vi er nødt til at yde dem hjælp, hvis det er, de har brug for. Ja, men vi vil meget gerne gøre, at tallene er dalende. Ja, det vil vi meget gerne, og det skal være med hjælp til de forskellige hjem, som børnene lever i. Sidste faldende bemærkninger, da vi også skal videre til andre emner. MIO har været ude med deres udmeldinger i forhold til de betragtninger, de har haft, at det er alt for en langsomlig behandlingsproces i forhold til hjælp til børn og unge. Hvad vil I gøre? Ganske kort, så vi kan gå videre til næste emne. Enok. Desværre så vi snakker om MEUs rapport. Ja, jeg taler ud fra MEUs rapport. Det er det, vi snakker om. Jamen altså, de udefrakommende, som kunne have været her og hjælpe til og haft en udveksling af måder at kunne arbejde, netop for at forebygge. Det har vi givet afslag. Det er slet ikke hensigtsmæssigt. De samme midler har vi brugt til alle mulige andre ting, fordi der er nogle områder, vi straks skal få bearbejdet. Og selvom vi har nogle midler, der kom og kunne have været en del af den hjælpende hånd, der kom udefra. Og borgmesteren sagde direkte nej hen over hovedet af kommunalbestyrelsesmedlemmerne. Det er heller ikke hensigtsmæssigt. Vi har mistet en rigtig god mulighed for at få for eksempel kurser og
hjælp til at håndtere de forskellige problemstillinger, der var med børn og unges kriminelle aktiviteter. Anne Hansen, borgmester, nej, det er ikke fortryder du ikke, at du har sagt nej? Ja, det passer altså ikke, at vi bare har sagt nej på hen over hovedet af kommunalbestyrelsesmedlemmerne. Vi har benyttet os af de forskellige teknologiske muligheder for at for ligesom at medinddrage de relevante instanser, og vi har heller ikke sagt nej til, at der skal afholdes kurser, og det måske afspejler i, at man ikke har fulgt med i de faktiske forhold, der er gældende i forhold til den hjælp, der blev tilbudt. Hvad vil I gøre for, at de børn og unge, der har brug for hjælp, hurtigere får den hjælp, de har brug for? Jeg mener jo, i løbet af de sidste 3 år, som Kommunalredet har eksisteret, så er det først og fremmest bemærkelsesværdigt at se, at der virkelig er sket så hurtigt skred i forhold til, at der kommer hjælp. Og der har altså været nogle aktiviteter i forhold til, at der har været nogle grupper, der har været ude, nogle forskellige grupper, der har været ude, nogle uddannede personale, som har været ude og afhjælpe og givet kurser og nogle dialog. Og det er ikke kun dårligt, det hele. Det hele er ikke bare sort. Vi har også været ude og lege alkoholafvendingspersonale. Og selv endda småbørn har også fået hjælp i forhold til de problemstillinger. Så vi skal ikke blot sige, at alt har været sort. Altså, kommer det så til at gå hurtigere? Ja, vi er ikke i tvivl om, at i forhold til socialområdet og i forhold til de tiltag, vi har foretaget indtil videre, og hvis de bliver tilpasset i forhold til befolkningsantallet, så kan man også yde den hjælp, også en strakshjælp, som der er brug for. Ja, demokraterne. Hvad tænker I forhold til, at det skal gå hurtigere med at yde den hjælp, der er brug for? Ja, jeg mener, at børnene ikke skal betale for en selvstændighed. Det skal ikke gå ud over børnene. Hvordan kan vi sige, at i selvstændighedens navn, så skal vi misrygte yderligere børnene? Hvad så med Tasiilaq? Altså, selv i Tasiilaq har de haft gavn af den hjælpende hånd udefra fra Danmark. Så der er også forskellige sprog, selv fra de vestgrønlandske sprog, så man skal ikke bare vaske hænder og så sige, at det var på grund af sprogbarriere, at man sagde nej tak til den hjælp. Og man skal også huske i forhold til befolkningsantallet, det er ikke en undskyldning for, at man ikke yder hjælp. Det er ud fra behov for ydelse af hjælp, at man skal gøre nogle tiltag. Nalerak, hvad vil I gøre for, at der skal være en hurtigere behandling af de, der søger hjælp? Der er ikke andet for, end at vi er nødt til at smile til hinanden og vise hinanden et godt eksempel. Vi kan ikke bare sige, at det går rigtig skidt, og I ikke jeres opgave voksen. Men jeg vil meget gerne i forhold til de personer, som sidder med de tunge opgaver, også sige, jamen det er godt, at I prøver at følge med. Det er godt, at I virkelig knokler for at få det her til at fungere. Og i forhold til min egen uddannelse, eller deslige, så kan jeg sige, at jeg altså også har tilegnet mig nogle evner. Og min far har sagt, du har de evner, som du har, og du besidder, og det er dit ansvar at udvikle den. I de forskellige bygder er der helt op til 71% af bygdebeboerne, der er over 65. Og selv de større bygder er der ikke et alderdomshjem. Fra Addo eller Njaromnarsuk,
hvis de skulle flytte til Kangaatsiaq i alderdomshjem. Mange af bygdebeboerne er nødt til at flytte til Kangaatsiaq. Vores ældre har ringet flere gange og sagt, at vedkommende meget gerne vil hjem. Og alderdomshjemmets personale har også givet os besked på, at denne her har været meget vred og meget gerne vil hjem og har været meget ophidset. Det er utrolig svært for os at vide, at den her ældre meget gerne vil hjem. Og det er utroligt tungt for os at vide, at denne ældre er så langt væk fra os. Og selvom at denne er blevet blind, så er det utrolig vigtigt, at det er trygt for denne person, og at vi også kan være til stede og være nær fysisk tæt på denne person. Hvad vil I gøre for at arbejde for, at ældre får bedre forhold? Vi siger også, som vi sagde i går, at en ældre skal blive ældre i sit eget hjem, hvis det er vi har evnerne, og de har et helbred, der kan holde til det. De ældre har jo også en fysisk tilstand, hvor de får brug for mere og mere hjælp. Men det skal ikke være således, at blot fordi du bliver ældre, at de så skal flytte ind i et alderdomshjem. Og vi har brug for sygeplejersker og andet uddannet personale i de større bygder og bygder, hvor der er ældre. Og hvis vi allerede har problemer med at få uddannede lærere til at bo og være i bygderne, så har vi et kæmpe problem, at vi skal løse. Og derfor var en af de løsninger, som vi er kommet frem med, det er, at vi kan arbejde hen imod, at de ældre også kan få mulighed for at bo i et bokollektiv. Demokraterne, samme spørgsmål. Ja, først, at meget forståeligt, at der er en familie, der oplever, at en ældre er i den situation, som vedkommende er endt i. Jeg mener, at vi alle sammen kan blive enige om, at de ældre, der bor i de bygder, det område skal vi kigge på, og hvis det er, at vi skal have et alderdomshjem i en bygd, så er vi også nødt til at kigge på, om vi har uddannet personale. Og har vi også bygningen til et alderdomshjem. Det er nogle af de første ting, vi er nødt til at kigge på. Og vi kunne også sige, at måske at det kan være nødvendigt, at en ældre bliver nødt til at flytte en alderdomshjem væk fra den bygd, som de bor i. Netop fordi, at vi har problemer med uddannet personale. Så hvis det er, at vi skal begynde at kigge på, at vi skal have en alderdomshjem i en bygd, så er vi også nødt til at se, om vi har nogle bygninger, og om vi har personale til det. Siumut, hvad vi gør ved det, med den problemstilling? Jeg vil gerne først sige, at selvfølgelig, hvis vi havde mulighed for det, så skulle vi absolut ikke flytte de ældre væk fra deres bygd, når de bliver gamle, og flytte dem ind i en alderdomshjem i en anden by. Hvis vi kunne skaffe uddannet personale, så ville det være rigtig godt. Men vi er også nødt til at være realistiske, fordi de ældre, når de bliver ældre, så begynder de også at have nogle symptomer, som en jordmor ikke kan håndtere ene og alene. Og desværre så er det sådan, at man ikke kan komme udenom, at de ældre er nødt til at blive placeret i et sted, for eksempel et sygehus, eller et område, eller en by, hvor der er et sygehus. Men en mulighed er, som der også blev nævnt, en bokollektiver.
Og desværre indimellem, så går vi også ind i en fase, når vi bliver ældre, hvor vi har nogle fysiske skavanker og nogle sygdomme, som vi ikke kan komme udenom. Men altså, det er jo heller ikke, det kan heller ikke passe, at man flytter en ældre, der stadigvæk er ved godt helbred, og flytter dem væk fra deres hjemsted og ind i en alderdomshjem i en anden by. Og vi er også nødt til at kigge på de, der arbejder med de ældre. De har kun 4 timer til at stå og hjælpe de ældre, og det skal vi også kigge på. Ja, det er meget svært at høre den, når der klappes. Ja, vi hører jo, at der er minimum 3 bygder, hvor de ældre har nogle rigtig dårlige vilkår. Hvad vil I gøre ved det? De bygder, hvor for eksempel Niaqornaarsuk, hvor der er flest indbyggere, de har nogle bygninger til ældre, hvor det måske er meget svært at gå ind i en bygning på grund af trapper med mere. Vi har været ude og undersøge de områder, og vi har fået klarlagt, hvad det er for nogle behov, der er, og også i forhold til, hvad de ældre har brug for. Det er ikke kun 4 timer, at de får hjælp. Indimellem så får de hjælp 24 timer, også i bygderne. Det har vi indført. Og det er ikke noget, der ligesom er svært at få. Det har vi indført det her i det administrative. Vi har også kigget på, hvad det er for nogle behov, der er i forhold til de, der er ved at udvikle demens. Og vi er også begyndt at kigge på, hvor det er, de ældre gerne vil flytte ind, når de skal i et alderdom. Jamen altså, vi har jo kigget på, at og forbereder, at de ældre får mulighed for at bo i en by med en alderdomshjem, hvor der måske er nogle familiemedlemmer, der bor. Og også i forhold til bygninger, hvor de ældre bor i. Der kan man bruge 300.000 kroner for at forbedre de huse, de så bor i. Ja, tak. Tak. Hvis de ældre skal blive der, hvor de er i de forskellige bygder, hvad skal vi så gøre? Vi skal stole på de ældre. Det er meget kærlige over for deres efterkommere. Vi skal respektere dem. Og det er svært for den ældre, hvis de bliver flyttet væk fra deres familie, som de er en stor betydning for. Naleraq mener, at vi skal bane vej for, at uanset om du bor i en by eller en bygd, så er du nødt til så er vi nødt til at begynde at etablere alderdomshjem. Hvordan? Ja, det vigtigste er, at vi her og nu skal begynde at kigge på, hvilke muligheder der er for at gøre det bedre, for at give de ældre et bedre levevilkår. Tak til Naleraq. Og vi skal til at kigge på førtidspensioner og pensionister. Der er ca. 6.300 indbyggere i kommunen Qeqertalik, der ligger førtidspensionister. Dem er der 270 af. Her i kommunen er der alt for mange, Kommunen her har indrømmet, at det er alt for mange i forhold til de midler, der bliver afsat til det område. Der bliver afsat 20 millioner kroner til førtidspensioner for i år. Og hvis vi kigger på indbyggerantallet,
så mener I, at der er for mange førtidspensioner, og man bruger for mange midler på det område. Og hvad er det så, jeg vil gøre for, at de, der kan arbejde, måske bare deltids? Jamen, I har selv sagt, at der er for mange førtidspensioner. Hvad vil I så gøre? Først er det sødt. Ja, det er korrekt. Selvstyreslovgivning. Så har der tidligere været en lovgivning, hvor det er 90% af udgifter til førtidspensioner, som blev betalt af selvstyret, og 10% af kommunerne. Men sådan er det ikke længere. Og i de senere år, der er blevet udarbejdet selvstyreslovgivning i forhold til førtidspensioner. Jamen, i forhold til, at der er for mange førtidspensionister, det har jeg selv været ude og sige, at der er for mange af dem. Hvad vil I gøre ved det? Jamen, det er netop i forhold til den lovgivning, at de har opremset, at vi vil gøre førtidspensioner mere arbejdsklar. Og der er også rigtig mange, der er blevet sundere, heldigvis, som også kan arbejde deltids, selvom de kan bibeholde deres førtidspension. Og der er også rigtig mange evalueringer, der stadigvæk foregår i dag, hvor vi kigger på, hvor mange der måske, om ikke andet, så delvis skal komme i arbejdsmarkedet. Ja, og så det er netop i forhold til den her lovgivning, at vi skal jo arbejde ud fra de lovgivninger. Så vil vi så vidt muligt videreføre det arbejde. Og hvis der er flere, der ansøger om førtidspension, så er det selvfølgelig kommunalbestyrelsen, der skal kigge på det. Ja, jeg forstår, at i forhold til at mindske antallet af førtidspensioner, jamen så er det jo, så siger du, at du fra det sødt vil gerne have, at de begynder at kunne arbejde deltid. Demokraterne? Ja, i forhold til vores kommuner, i forhold til de, der arbejder med de arbejdsledige og arbejdsmarkedskonsulenter, der vil jeg meget gerne sige tak til dem. Men hvis vi skal formindske det antal, så er vi også nødt til at have en tidlig indsats. Det er utrolig vigtigt. Og Mio har også været inde i at melde ud og understreget, at det er utrolig vigtigt, at vi har en tidlig indsats i forhold til de handicap, der ikke er synlige. Og man skal jo også kigge på, hvad det er for nogle evner, de her personer har. Jeg ved, at der er rigtig mange, der arbejder utrolig hårdt for det område i forhold til førtidspensionsområdet. Hvad er det, vi gør konkret? Ja, altså vi skal gøre en tidlig indsats. Man skal måske have nogle samtaler. Det kunne jo også være noget afvænning. Altså en tidlig indsats er det, der skal gøre det. Det er en tidlig indsats, der skal til for, at en person ikke bliver tabt. Ja, tidlig indsats, det er demokraternes bud. Siumut, hvad vil I gøre i forhold til tidlig indsats, som det er nogle af medkandidaterne, der har været ude med? Og i forhold til førtidspensionister, som måske kan arbejde måske i deltids. Ja, de bedste muligheder, som vi prøver at benytte os af, det er, at hver individ og hver enkelt person, hvad er det for nogle passende arbejdspladser, der kunne afprøves på de her personer. Og dermed så skaber man også en beskæftigelse. Nogle lykkes, andre kunne måske lykkes bedre. Ja, man prøver at tilpasse det, således at det er individuelt, og det er bedst, at de måske, om ikke andet, så i hvert fald arbejder deltid. Altså, hvad vil I gøre for at tilpasse det? Jamen, altså, det vi gør, det er selvfølgelig, at for eksempel sundhedsvæsenet har også nogle attester, hvor det er, altså, vi kan jo ikke gå imod de attester, og
de ting, som sundhedsvæsenet har registreret. Anne Hansen, hvad vil I gøre for det antal af førtidspensionister, som eksisterer i dag? Det er jo jer som kommunen og kommunalbestyrelsen, der skriver under på, at de kan blive tildelt førtidspension. Det kan være meget vanskeligt at sige i forhold til, at der er jo mange forskellige slags arbejdspladser. Der er nogle arbejdspladser, hvor det kan være meget fysisk hårdt. Man kan jo tænke på fiskere og fangere. Man kan også, så er der måske også kontorpersonale, som ikke fysisk bliver nedslidt på samme måde. Og i forhold til antallet af pensionister, som stiger i antal, jamen så har vi altså også nogle problemstillinger, hvor det er de her 270, som er førtidspensionister. Hvad skal vi gøre? Det har du selv været ude med, at der er for mange af de 270 førtidspensioner. Du har selv været ude og sagt, at der er for mange førtidspensioner, og der er 270 i dag. Vi er ude med nogle forhandlinger i forhold til arbejdspladser. I dag er det jo alment, at det er 8 timers arbejdstimer i løbet af en arbejdsdag. Vi er inde og forhandle omkring nogle forskellige organisationer og foreninger, at man kan være mere fleksibel, og vi kan også ind på at prøve at få det indført, at det er mere fleksibelt i forhold til tilskud med mere. Det er en meget vanskelig opgave, men vi prøver, og det her er et område, som vi også via vores medlemmer af Inatsisartut på vegne af Inuit Ataqatigiit, vi prøver at få indført og få det forhandlet igennem. Ja. Eller i forhold til førtidspensionister. De 270 førtidspensionister. Hvad vil I gøre for at bane vej for, at de måske kan arbejde i begrænset timeantal? Ja, det er fuldstændig korrekt, som det er blevet ytret, at det er sundhedsvæsenet, som også har nogle observationer og som har nogle evalueringer, som er svært at gå imod. Vi kan ikke så tvivl om en læges vurdering og en evaluering, hvis det er, at denne har vurderet, at der er de forhold, der er gældende, at vedkommende er nødt til at blive førtidspensionist. Men vi er også nødt til at yde en hjælp i forhold til, hvordan deres hjem, situationen derhjemme er. Hvis det er, at der skal ske nogle skridt i forhold til erhvervsmuligheder og udvikling inden for erhverv, så er det i hvert fald førtidspensionsområdet, der man skal kigge på og nøje gennemgå. Der er 248 arbejdsledige i Kommunerrettalik. Der er fiskefabrikker og indhandlingsmuligheder, som ikke kan køre og hele året. Hvad vil I gøre for, at det kan lade sig gøre? Først, Siumut. Det er utroligt vigtigt, at man skal fokusere på erhvervsudvikling, og ikke kun i byer, men også i bygder. Det, man fokuserer på, det er, og kunne fokusere på, det er, hvad vi kunne udvikle produktion i forhold og tilpasse til de forskellige byer og bygders kompetencer. Hvad kunne det være? Forskellige produktudviklinger, hvad kunne det være? Det kunne være tang eller noget andet.
Altså, det har vi hørt i mange år. Jamen, hvis de kan bruges som en produktion i andre lande og få indtægter på det, så kan vi også gøre det. De har en høj værdi. De her tang, de har en meget høj værdi, og det kunne have en meget høj værdi i forhold til en eksportvare. Det er fordi, vi bare lader stå til, at vi misser den mulighed. Hvad vil I så gøre konkret? Jamen, vi er nødt til at lave nogle konkrete planlægninger i forhold til hver by, hvad det er for nogle konkrete erhvervsmuligheder, der er i forhold til byen og de forskellige bygder. Det skal de selv udvikle. Vi kan ikke bare komme oppefra og sige, at de skal gøre sådan og sådan. Demokraterne. Det samme spørgsmål. Jeg er nødt til at sige først, at vi har så gode forhold, at vi kan tage en uddannelse, og vi kan endda få penge, mens vi tager en uddannelse, og det er gratis at tage en uddannelse. Jeg er nødt til at vende spørgsmålet og så sige, at hvad kan jeg gøre for mit land? Vi kan ikke bare blive ved med at sige, hvad mit land kan gøre for mig. Jeg ved, at Kommunerød har gjort nogle rigtig gode ting, og de har også påbegyndt det arbejde med, at man ikke blot lover befolkningen fra en myndighed, at de skal gøre, at man vil gøre det og det til de her for borgerne, men at borgerne selv skal tage initiativet. Hvad er det for nogle ting, at I vil være med til at danne? Jamen, det er lige netop det, vi skal spørge beboerne i Nærumnarsuk eller andre steder. Det er ikke os, der oppefra skal diktere, hvad det er, de skal have af erhverv. Det er borgerne selv, der skal deltage. Rane Hansen, hvad er det for nogle erhvervsudviklinger, der er mulige? Der blev nævnt for eksempel tang og produktion af det. Socialøkonomisk virksomhed er en mulighed. Det eksisterer allerede i Danmark. Det kunne være nogle områder og tiltag, der kunne være rigtig spændende og være passende her til lands. Det kunne være et område, hvor der er folk, der arbejder med ernæring, og ernæring, der kan videreføres til skoler eller børneinstitutioner med mere. Ja, hvordan? Ja, for eksempel i går, der var der en af partierne her, selvom de var imod, så er der for eksempel et samarbejde i forhold til forsamlingshuset her, som er i gang med en dialog med, at det kan udvikles til et kulturcenter. Vi prøver at finde finansiering, og de steder, hvor vi prøver at finde finansiering, de er meget interesserede. At det er erhvervsudvikling, I her tænker på. Altså arbejde med film, det kan også være et erhverv. Fuldtidserhverv. Tænk, hvis de, der arbejder med film her til lands, også kunne have det som et fuldtidserhverv. Vi har nogle dialoger, og vi har henvendt os til Siemens. Skal de afhjælpe erhvervsmulighederne og udviklingen? Altså det udefrakommende, der skal komme og henvende sig. Det er i forhold til IT og firmaer, der kunne udvikles der. Vi har rigtig mange unge, der er glade for at arbejde med IT og teknologi. Det kunne være noget innovativt. Vi forestiller os, at det her i Kommunerød, der kan være med til at udvikle netop de områder. Ja, vi har snakket om, hvad det er for nogle initiativer, der kan opstartes her i kommunen. Er der sødt? Hvad forestiller I jer?
Ikke mindst i forhold til unge mennesker, der er arbejdsledige, kan det være en stor udfordring langs hele kysten i forhold til erhvervet og erhvervslivet. Vi er også nødt til at kigge på, at vi ikke alle sammen kan være faglærte akademikere med mere, men vi er også nødt til at kigge på, at der er rigtig mange, der er gode til at arbejde med hænderne. Man kunne samarbejde med husflidspersoner eller håndværkere, og vi kunne også kigge på, at de unge mennesker, der måske ikke har nogen interesse i at tage en uddannelse via GIU og til andre videre uddannelser, så er vi også nødt til at samarbejde med de her. Og vi skal også prise dem for, at de har de evner, som de nu også har. Hvad er det for nogle områder, du vil komme med som et eksempel? Der er altså unge mennesker, som meget gerne vil have deres eget firma, men som bliver bremset op af lovgivning. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er for nogle lovgivninger, der ligesom gør, at det ikke er muligt for dem at opstarte et firma, men Business Council er netop et område, som de kan sidde og snakke med, og så kan de sammen have en sparring med og prøve at finde ud af, hvad er det, dit land har brug for, hvad er det, du kan bidrage med. Og det er korrekt, at vi skal sige, jamen, hvad er det, jeg kan bidrage med til mit land, og ikke kun afvente, at mit land kommer og hjælper mig. Nalerang i forhold til erhvervsmuligheder. Vi har masser af moskus, rensdyr, ørreder, laks. Der er rigtig mange muligheder. Hvorfor kan vi ikke komme op af stolen og gøre det mere interessant at videreudvikle netop de erhvervsmuligheder, der er inden for de ting, som jeg lige har opremset. Og vi er nødt til at kigge på, hvad det er for nogle områder, vi kan styrke for, at det bliver mere attraktivt, således at vi også kan videreudvikle produkter, hvor vi selv har været ude at fange naturens ressourcer. Jamen, der er 6-7 måneder, hvor der er mulighed for at gå på fangst på visse dyrearter, og der kunne man kigge på, hvor det er, man kan have nogle produktioner og videreudvikling, for eksempel i forhold til tørring af fisk med mere. Det fungerer fint i andre lande, og vi afventer for meget, at myndighederne kommer og opstarter nogle ting. Vi skal selv være mere initiativrige. I forhold til erhvervet, så er der en plan om, at Ilulissat er en større lufthavn, der skal åbnes i 2024. Hvad er det, I vil gøre for at forberede jer til de her nye tiltag? Vi synes, at det er utrolig spændende, og vi begynder allerede her og nu at forberede os på de nye tiltag, der kan opstå, når og hvis der er en ny lufthavn. Vi er rigtig mange, der oprinder fra en bygd, og vi er rigtig mange, der meget gerne vil tilbage og gense vores barndomshjem eller barndomshjemsted. Vi kunne måske kigge på og begynde at etablere, at der er overnatningsmuligheder i de mindre bygder. Det behøver ikke at være kæmpe store overnatningsmuligheder. Og så kunne vi også have de her ferier hjem til vores hjemsted i løbet af en sommerferie. For eksempel i Gran Canaria, der har jeg set nogle eksempler på, at der er nogle bygninger, der bliver benyttet til, at de kan tilhøre en gruppe af
personer, der har godt med økonomisk baggrund. Det er en mulighed. Og i forhold til hundehold, der er det meget dyrt at have hunde. Der kunne vi også måske kigge på noget tilskud, og så opretholde hundehold. Aftenskole, det skal vi benytte os af til noget målrettet i forhold til udvikling af erhvervsarbejde og erhvervs. Ja, I har rigtig mange planer, kan jeg høre. Og Anne Hansen, du sagde her, for eksempel til Gran Canaria. Ja, du har sagt, at du ved ikke, hvorfor at du kommer i tanke om det, men hvis vi siger Gran Canaria og hvordan kan man se de er særegne hver især? Hvis vi tænker os frem til, at i 2024, der har vi en stor lufthavn, og hvordan kan det så afsmitte i forhold til erhvervslivet? Jeg mener, det er utrolig vigtigt, at vi her kigger på, at vi skal planlægge. Det er utrolig vigtigt, at vi planlægger, hvordan vi tilpasser os de nye erhvervsmuligheder, der er i fremtiden i forhold til den nye lufthavn. Og hvis vi tænker på, at vi har en kultur, som vi også skal og må benytte os af, så er det politikerne, der skal opridse retningslinjer. For eksempel med hundehold, der er jo ikke kamera til at holde styr på, hvem der sørger for, at de hunde får vand 24/7, når der er brug for det. Det er sådan nogle ting, at vi er nødt til at kigge på. Der er hunde, der lider unødvendigt. Jeg mener, at det er nogle af de ting, som gør, at vi er nødt til at kigge på, hvis det er, at vi skal gå hen og forberede os, ja, så er vi nødt til at tænke på, at vi også skal tænke helhedsorienteret. Vi er også nødt til at tænke på, hvordan det ser ud i forhold til miljøet og renhed. Jeg ved, at der er rigtig mange udefrakommende, der kommer og siger, hvor er det dog en pæn, affaldsfri by, I har, men vi er også nødt til at tænke på, at der er områder, hvor der er rigtig mange affald i forhold til metal med mere. Så hvis det er, at vi skal gøre vores kommune attraktiv, så er vi også nødt til at rydde op. Ja, rydde op. Det var de sidste faldende bemærkninger. Er det sødt? Hvad kan kommunen her få af benefits i forhold til en ny stor lufthavn? Vi mener selvfølgelig, at erhvervslivet kan få stor nytte af en ny lufthavn, som Anne Hansen har været ude og lige her og nu har sagt, at vi forbereder os, ja. Vi vil selvfølgelig også fra Atasut være med til at forberede. Vi skal stå og være klar til netop den dag, hvor lufthavnen står klar. Og vi har jo været ude og sagt, at der er 200 plus personer, der er arbejdsledige. Destination Disco Bay og turistoperatører og turisme og udvikling af denne, det er nogle af de ting, der skal videreudvikles. Der skal foretages nogle kurser, man kan tage udefrakommende, der kan afholde nogle kurser, man kan videreudvikle for eksempel hundeslædeture, og flere kan måske tage ud og køre med hundeslæder i forhold til turister og udefrakommende. Tak til Atasut. Siumut, samme spørgsmål. Vi har en lufthavn her. Og når der kommer flere og flere turister, så er vi nødt til at være så klar. Det er vi nødt til. For eksempel med hotelmuligheder. Vi forestiller os et stort hotel. Altså, der er kun 3 år til den nye lufthavn står klar, og på dagene, de flyver afsted. Vi er nødt til at kigge på, at det ikke kun er transport til havs, vi kan sætte os lid til. Vi er nødt til at tage til os, at der er for eksempel i forhold til planlægningen af lufthavne, så har der været nogle partier ude og sagt, at det ikke vil kunne betale sig med de store lufthavne, som det er planlagt. For eksempel Resienguet med mere, så kan det jo være en kæmpe benefit.
Ja, hvor det så end er, man placerer lufthavnene, så ja, men altså, det har jo allerede, undersøgelser har allerede vist, at det ikke kan betale sig at placere en lufthavn i de forskellige byer. Hvad så med Desiler? Hvor er det, det er mange steder, hvor det ikke kan betale sig at etablere en lufthavn. Hvor er det, du mener, der kan etableres en lufthavn? I Desiler vil det ikke kunne betale sig? Ja, men igen for at vende tilbage til spørgsmålet, hvis det er, at vi skal videreudvikle erhvervslivet, så er vi nødt til hurtigst muligt at få taget nogle initiativer og få det i gang sat. Vi kan ikke bare sidde og vente på, at en lufthavn bliver færdig etableret. Lufthavnen og de forskellige områder er også nødt til at placeres uden for de centrale byer. Vi kan ikke kun fokusere i de forskellige større områder. Vi er også nødt til at sprede det ud. For eksempel Reykjavik, der kan være med til at sprede det ud. Ja, en udvikling, der er mere spredt ud til områderne. Hvordan vil I være med til at udvikle det, Nalera? Selvom jeg ikke er pilot, så vil jeg meget gerne benytte mig af den nye kommende lufthavn. Vi har mange muligheder i Reykjavik. Vi har indlandsisen. Vi rækker vores hænder ind for at samarbejde med alle, der gerne vil være med til at udvikle erhvervsmuligheder. Vi har naturen, vi har en indlandsisen, vi har alle mulige ressourcer, som vi kan benytte os af. Ja, vi vil meget gerne række en hånd ud for at samarbejde omkring de udviklinger. I kommunen Reykjavik, der har I struktureret administrationen, også i forhold til socialområdet. Så vi har været ude og spørge, om det er noget, befolkningen har bemærket en forbedring. Jeg har ikke bemærket nogen forbedring. Og hvad med administrationen? Ja, men administrationen er blevet lidt bedre, men jeg kan sige, at servicen er blevet endnu værre. Selv som brugere, når vi henvender os, så bliver vi altid smidt frem og tilbage, og alle mulige afdelinger. Til sidst så føler vi helt dårlig samvittighed over, at vi overhovedet har henvendt os. Så hvem er det, vi skal henvende os til direkte? Det har vi ingen idé om. Siumut har det været en god omstrukturering. Vi kunne godt få det til at fungere med den omstrukturering, hvis der ikke var så stor udskiftning af personale. Desværre har der været stor personaleudskiftning i løbet af de sidste 4 år. Vi har mistet mange gode ressourcer. Og der kan vi allerede se, i forhold til direktør, så har vores situation også været et kæmpe problemområde. Vi har indtil videre benyttet os af 3 direktører. Vi er i gang med at have en 3. direktør. Og udover disse 3, så har der også været 2 fungerende direktører. Ja, så selvfølgelig er det jo nogle områder, hvor det virker som om, at det er meget utrygt. Og selvfølgelig har det en afsmitning på de borgere, der henvender sig. Så det er netop udskiftning af personale, som gør, at sagsbehandling bliver langsomlig. Det må være sket på den måde, og vi forstår jo således, at de personale, der kommer og arbejder, de lander knap nok, og så tager de afsted igen. Ja, hvad vi gør ved det? Arbejdspladsen må være tryg. Det må være en arbejdsplads, hvor man føler sig tryg, også for borgerne. Der kommer ikke til at være en bedre service, hvis der er stor udskiftning på personalet. Vi er nødt til at hente et faglært personale. Vi ved ikke, hvad det egentlig er, der gør, at der er så mange udskiftninger af personale. Der må være et eller andet, der er skævt i systemet. Hvor er det så, der er de her skæve tilstande? Det er vi nødt til at finde frem til. Vi mener, at der i forhold til borgerservice, så er det
anstrengende at vide, at der er borgere, der henvender sig, som bare går igen, uden at få ydet den hjælp, de har henvendt sig. Der er andre, der har været ked af det, og bare har været gået ud af bygningen. Vi har nogle meget, meget tunge opgaver, vi skal have løftet, også i forhold til personalet og kommunen. Så omstruktureringen i forhold til administrationen, det er det, vi taler om i dag. Anne Hansen, her i forhold til emnet. Kommunen er ny til eksamen. Har I bestået? Ja, vi har bestået. De kloge hoveder siger, at der minimum skal gå 7 år, før en ny omstrukturering virkelig har sat sig. Og vi har i dag kun 3 år på banen i forhold til en ny omstrukturering. Og vi synes egentlig, det er gået okay i forhold til de resultater, vi er nået frem til. Jeg vil meget gerne opfordre til, at man kigger på hjemmesiden, og de links, der er i kommunen. Borgerne, bygderne og de ansatte har også fået mulighed for at evaluere, hvordan vores administration og kommune står. Der er rigtig mange, der ytrer, at det endelig er et system, der begynder at lytte til deres ansatte. Og der er også andre, der har ytret, at de besidder de egenskaber så godt og til fulde, at de så kan flyve hen eller tage hen til en anden bosted og lære fra sig. Så barriererne er blevet fjernet. Ja, du siger, at de har bestået. Ja, men der er også andre her, der står ved siden af de andre partier, for eksempel Demokraterne. Hvad mener du, hvordan det er gået i forhold til den nye omstrukturering i forhold til administrationen? I 2017 så blev der sagt, udmeldt, at det skal være en meget bedre administrativ service. Jeg mener ikke, at de har bestået, selvom der er få områder, hvor det lykkes. Service er noget, vi ikke... Jeg tager fejl. Hvorfor er det, der er personale, der siger op? Der må være et eller andet rivravne galt. Jeg vil også sige, at befolkningsantallet i vores kommune er dalende. Hvorfor? Der er noget politisk fejlvurdering. Borgere i går her i aftes har ytret, at der aldrig bliver lyttet til den. Der er folk, der gerne vil have for eksempel en festival op at køre, så får de afslag. De, der gerne vil have en ny energi og initiativrige personer, de får afslag på de ting, de gerne vil have op at køre. Er der sødt samme spørgsmål? Ja, som vi sagde i går, så vil jeg gerne gentage, at nu har vi en bygning, vi har fået op at køre. Nu skal vi til at kigge på interiør. Hvordan får vi det indvendige til at fungere? Vi fra Dasut mener, at der er meget, vi stadigvæk skal have struktureret færdigt. Hvad skal I have struktureret færdigt? De områder, vi skal have op og have styr på, det er socialområdet. For eksempel Asiat. Der skal personale være proportionelt med antallet af borgere. For eksempel her i Asiat, der er det slet ikke proportionelt. Så hvis vi skal have forebyggelse, så er vi også nødt til at have en personale, der er tilsvarende i forhold til antallet af borgere. Der er rigtig mange, der er rigtig glade for, at den nye administrative system er oppe at køre, men det er måske næsten naturligt, at der også er andre, der ikke er så glade for en ny struktur. Men vi vil arbejde for at gøre tingene og fortsætte det gode arbejde.
I løbet af de sidste 3 år er der cirka 200 personer, der har forladt denne kommune og ikke længere bor her. Befolkningsantallet er dalende. Hvad vil I gøre ved det? Ja. Tallene viser deres eget sprog. Vi skal stole på hinanden. Vi skal have sparring. Vi skal have noget input. Ja, hvis det er, jeg stoler på dig, så er der rigtig mange ting, vi kan blive glade for. Og hvis jeg stoler på dig, så er der mange ting, vi kan blive endnu mere glade for. Hvis ikke vi stoler på hinanden, så kan vi ikke have energi, og så har vi ikke styrke til at køre videre. Det er derfor, vi fra Naleraq meget gerne vil have, at vi alle sammen stoler mere på hinanden, så vi alle sammen kan løfte i flok. Hvis I bliver valgt ind som kommunalbestyrelsesmedlem, så skal I selvfølgelig arbejde for hele kommunen. Borgerne og vælgerne følger meget nøje i forhold til, hvad det er, I vil gøre for hele kommunen. Vi har et lille klip. Jeg vil meget gerne have, at nu skal vi ind i et nyt område. Hvis I bliver medlem af kommunalbestyrelsen, hvad er det så, du vil gøre for Qasigiannguit? Ja, hvad forestiller jeg? Jamen, jeg bor her. Jamen, hvad er det, du vil gøre for de borgere, der bor i Qasigiannguit? Ja, jeg selv som medlem af Naleraq, så har jeg selvfølgelig skrevet ned, hvad det er, jeg gerne vil opnå. Jeg har selvfølgelig nogle forhandlinger. Jamen, i forhold til Qasigiannguit, hvad vil du opnå, hvis du bliver kommunalbestyrelsesmedlem? Ja, i forhold til Qasigiannguit, ja. Hvis jeg har sådan et stykke papir, så har vi nogle forhandlingsmuligheder og nogle aftaler, vi gerne vil have igennem. Ja, tak. Vi taler om Qasigiannguit. Siumut. Qasigiannguit skal der være mere bebyggelse. Byggeriet skal op og køre, også i Asiat. I Qasigiannguit, hvis det er, at der skal være byggeri i Qasigiannguit, hvordan skal I så gøre det? Jamen, i Qasigiannguit er der mange bygninger, der bliver pillet ned. Vi er nødt til at opfordre til, at der er incitament for større erhvervsdrivende, der placerer sig i Qasigiannguit. Og der er også nødt til at være udvikling i forhold til deres fabrik. Ja, vi har mange ting, der skal gøres bedre. Ja, jeg sagde lige før, at I skal komme med meget korte svar, så vi alle kan komme til. Og det sødt i forhold til Qasigiannguit. Beboere i Qasigiannguit skal ikke være i tvivl om, at vi fra Dasut vil arbejde for, at der bliver etableret et bokollektiv i Qasigiannguit. Inuit Ataqatigiit. Samme spørgsmål. Vi vil have nogle boligbyggeri i Qasigiannguit. Det vi har oplevet her i år, det er, at der i forhold til koalition, der er eksisterende den i dag, der har været nogle nedrivninger i boligblokken i Qasigiannguit, og man har ikke afsat midler til at bygge nogle nye boliger. Vi vil gøre alt for, at der bliver planlagt en nye byggerier i år. Ja, her taler vi om, at I skal komme med korte svar. Ja, så I vil arbejde for, at der bliver bygget flere boliger. Ja. Demokraterne. Jeg mener, det spørgsmål er nødt til at blive drejet til, at det er et helhedsorienteret og for hele kommunen. Her er det i specifikt Qasigiannguit. Hvis det er, der skal være en service, så er vi nødt til at have en servicepolitik i forhold til hele kommunen. Ja, hvad vil I gøre for Qasigiannguit? Jamen, det er det, jeg lige har sagt. Det skal være en bedre borgerservice, og hvis vi skal gøre det bedre i forhold til borgerservice, så er vi nødt til at optimere det. Ja, vi skal nok komme til Qeqertarsuaq. Ja. Jeg skal først spørge Dasut, hvad vil I gøre for Qeqertarsuaq? Jeg mener, det er utrolig vigtigt, det får til Qeqertarsuaq, at der er et kloaksystem som det første. Det er en af de første prioriteter, som vi vil arbejde for. Ja, sikke dejligt, at du kan svare så kort og tydeligt. Naleraq. Samme spørgsmål.
Hvis vi skal samarbejde i forhold til de forskellige områder, der skal gøres bedre i byerne, så er vi også nødt til at kigge indad og kigge på hinanden og ligesom at finde områder, som vi kan samarbejde. I forhold til Qaqortoq, ja, der har været nogen, der har været inde i forhold til kloak og med mere. Det er nogle af de ting, som vi alle sammen med de andre borgere, vi skal samarbejde omkring. Ja, Siumut. Det skal være kerneområdet i forhold til turisme og erhvervsområdet. Ja, jeg vil kun komme ind på de ting, der ikke blev nævnt. Fordi nogle af de ting i Qaqortoq, ja, hvad skal for eksempel, ja, vi kommer ind på, hvad I vil gøre ved Qaqortoq. Vidensdeling. Der skal være forskning. Der skal være et stort forskningscenter og bedre muligheder for videreudvikling af forskning og viden. Der er også for eksempel mulighed for kvaner og videreudvikling af produkter af de her. Ja, ganske kort og klart. Det skal jeg meget gerne bede om. Qaqortoq. Samme spørgsmål. Demokraterne. Vi skal gøre det attraktivt at blive privat drivende. I forhold til kloak, ja, nu har vi ventet på, at der bliver kloakering i Qaqortoq i 30 år. Der mener jeg derfor, i forhold til modernisering inden for det område, så er vi nødt til at være med til at betale. Borgerne må være med til at betale, og kommunen er også nødt til at betale for en kloakering. Ja, og nu er vi nået til Qaqortoq. Er der sødt? Hvordan vil I udvikle det? Der er flere initiativer, der kan udvikles i Qaqortoq. Bedre vejnet skal videreføres. Siumut, samme spørgsmål. Der er et produktionsanlæg, det skal udvides. 57 tons hellefisk. Det er en kvote, som Qaqortoq har fået. Og så for at videreudvikle den produktionsanlæg, så vil vi meget gerne være med til at videreudvikle det. Lalaram. Hvis vi bliver en del af kommunalbestyrelsen, så er det nogle af de første ting, vi skal finde ud af, det er at hente information fra teknisk afdeling for at vide, hvad det er, vi skal prioritere, og hvor det er, vi kan gøre nogle ting, der er bedre. Inuit Ataqatigiit, ganske kort. Qaqortoq er et område med mange potentielle grønlandske provianter. Ja, jeg vil gerne komme ind på, at det ikke kun er byerne, vi skal her diskutere. Det er Ikerassarsuaq for eksempel, og andre bygder. De skal også videreudvikles. Det er ikke kun byerne, der skal udvikles. Hvis det er for eksempel Ikerassarsuaq, så er der mulighed for at udvikle det af Anaqufik. Det vil vi meget gerne modernisere i forhold til med tanke på fremtiden. Jeg vil udvikle Qaqortoq. Demokraterne. Med tanke på Qaqortoq, og hvis vi tænker på mad, så er vi også nødt til at kigge på det affald, der flyder rundt alle vegne. Vi er nu nået til Asiat. Siumut, hvad vil I prioritere som det allerførste? Asiat er under udvikling. Så kort. Ja, resten af området er også nødt til at være under udvikling. Der er hastigt stigende udvikling i Asiat. Vi kan være med til at etablere et nyt hotel i forhold til turisme, så har vi brug for mange ting.
Atassut, samme spørgsmål. Der skal ikke være i tvivl om, at hvis I stemmer på Atassut, så det første, vi vil arbejde for, det er børn, personer med handicap, de der har problemer i hverdagen, at de får et værested, og de også får en uddannelse og en heldagsskole. Det vil vi arbejde stærkt for. Tak til Atassut-demokraterne. Forebyggelse og rekreative aktiviteter, det er nogle af de ting, der skal prioriteres højt. Samme spørgsmål. Inuit Ataqatigiit. Vi tænker fremadrettet, så nogle af de ting, der allerede er blevet nævnt, det vil jeg ikke gentage, men i forhold til havneanlæg, så er der også bedre handelsmuligheder i forhold til andre lande, for eksempel i vestlige lande. Der kan være noget transport til havs. Ja, havneanlæg, det er jo det første, jeg vil arbejde for fra Inuit Ataqatigiit. Der er lavet samme spørgsmål. Der er rigtig mange ting, vi kan gå i gang med. Vi skal være ærlige og sige, at der er rigtig mange ting, vi skal begynde at arbejde med. Der er vejnet, der er fodgængerfelter, der er fodgængerområder. Der er rigtig mange ting, vi skal kigge på. Vi er nødt til at tage hver enkelt og belysning med mere. Så jeg vil arbejde for bedre belysning i gaderne. Ja. Tak. Det er så det mest spændende til allersidst, Siumut. Det mest spændende til allersidst, Siumut. Hvem er jeg spidskandidat til borgmester? Ja, vi fra Siumut er klar til at have en borgmester, hvis vi tager førersædet. Hvem? Den, der får flest personlige stemmer, bliver borgmester. Anne Hansen. Bliver du borgmester her igen? Jeg er i hvert fald klar til det. Demokraterne, samme spørgsmål. Jeg er klar til at være borgmester. Samme spørgsmål. Det skal være den person, der får flest personlige stemmer. Samme spørgsmål er det sødt. Jeg er ikke i tvivl om, at vi alle har evnen. Jeg har været naalakkersuisut-medlem. Jeg har også været første viceborgmester. Og hvis jeg bliver udnævnt fra mit parti, så står jeg også klar til at være borgmester. Vi siger tak til kandidaterne, for at de kan være med her i dag. Og dermed er vi så også færdige med dagens program. Tak til kandidaterne, for at I stillede op og deltog. Til lyttere og seere kan jeg fortælle, at den næste udsendelse er i Avannaata Kommunia, tirsdag den 16. kl. 19:30. I er velkommen til at deltage. Ha' det godt indtil videre.